Okay. Ja, super. Die Zeit!
Nikolaj. Yeah.
Ja, dann der. Nein, nein. Haben wir die Geld rein.
Ja,
Hold on.
Ja,
Rasmus, vi får ikke så meget ud af de der høje bolde der. Vi får ikke så meget ud af de høje bolde nede. Vi får ikke folk med frem. Far, det er meget bolde, det er godt byt. Ja, det er fint. Nikolaj og jeg, der står her, vi skal altså stadig fremad. Det er derfor, vi har haft med os hele tiden, det er fordi, vi bliver dernede. Det har jeg ikke. Ja. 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 Ja.
Kasper og de andre, kom nu fremad på banen. Nikolaj, fremad på banen. Kom nu. Mathias, Faisal, løb fremad på banen. Kom her, Mikkel. Kom her. Nikolaj. Det nytter ikke noget, vi bliver stående dernede. Vi må lidt komme også. Kom så, Nico. Hvor er der arbejde, Nikolaj? Snak lige pænt til hinanden. Drenge! Hallo? Snak pænt til hinanden, og så kom frem her på banen. Vi tager det jo godt, hvad det skal gøre. Ja, ja, det skal jeg nok klare. Ej, men så til du arbejder. Kom nu lige det sidste, Mathias! Mathias, kom nu lige det sidste! Kom det sidste, Oscar! Kom så, det sidste minut! Kom nu, Nico! Kom nu, kommer, Nicolaj! Kom, jeg har top! Tag det fedtere og hold lidt i den. Godt. Kom ind, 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 kom